Altså, biodiversiteten og mennesket er jo fuldstændig knyttet sammen. Det er vores livsgrundlag, jo. Novo Nordisk nye overvægtspiller der, ja. Altså, det er jo en kopi af et tarmenzym, som vi laver meget af, hvis vi spiser plantebaseret kost. Men vi spiser meget mindre plantebaseret kost i dag. Så du ved, naturen har jo de der ting. Landbruget er, det er afsindigt vigtigt at omlægge landbruget. Hvis vi skal klimaet, hvis vi skal naturen, hvis vi skal vandmiljøet, ikke? I dag skal vi ud og køre i en BMW iX2. En af de absolut smukkeste BMW-modeller, spørg mig. Og i og med, at vi skal ud og tale om jordens potentielle undergang i fremtiden, er det da skønt at være flot kørende. Du lytter til Shotgun. Viden er noget, vi deler. Præsenteret af BMW i samarbejde med UNX. Din vært er Emil Thorup. Velkommen til Shotgun. Vi skal tale om en af de utallige kriser, der er ude i verden. Jeg ved ikke, om vi kan gætte, hvad for en det er. Der er jo rigeligt at tage af. Ifølge Søren Mark Jensen, der er det her den største, der er lige nu. Og det er biodiversitetskrisen. Det er han, en af måske verdens førende eksperter inden for det emne, og har siddet FN's klimapanel og en håndfuld andre steder. Meget, meget, meget imponerende CV, han har. Og jeg vil sige, jeg er en af dem, som tænker måske, klimaet er det vigtigste, og så biodiversiteten kommer lidt senere ned i, men det hænger nok sammen på en eller anden måde, og jeg håber, han kan forklare mig, hvordan. Og han skal hentes på Hellerup station, og skal vi køre med ind til byen. Faktisk til hans søn, tror jeg. Så, det er for taxaservice i dag, men det gør jeg gerne for folk, der kæmper den brave kamp. Mod klima, mod biodiversitet, med biodiversitet. Jeg vil ikke, han er jo ikke imod det. Altså, han er jo for det på en eller anden måde. Ja, I forstår, hvad jeg mener. Det var dog ukristeligt, det vejr her. Ja, det er sgu. Hej, min ven. Dejligt at møde dig. Lige måde. Og altså, jeg tænker, det er moder jord, der græder på os. Ja, det er det jo. Er det hende, Gaia herself? Det kan vi jo ikke komme uden ordentligt. Smid jakken, og så ruller vi en tur. Dejligt. Ja, normalt kommer jeg ud til folk og lige viser på, men det gider jeg simpelthen ikke. Prøv at høre. Ja, det regner, og det er rigtig lortevejr, for at sige det lige ud. Mindst, ja. Og så kan man jo joke med, man ønsker global opvarmning lige i dag kom. Nu er vi i foråret. Men nu er det jo ikke sådan, altså global opvarmning og biodiversitet, hænger det sammen, de to ting? Det hænger jo vildt meget sammen. Fordi altså, jeg tror nogle gange lidt, man deler det op i nogle kasser, fordi det kan de mennesker jo godt lide. Ja, og det skal vi vende os af med, fordi altså, både grunden til, at vi har klimaopvarmning og naturkrise, det er jo lidt de samme faktorer. Altså det, at verdens skove er halveret, det er jo det der gør, at klimaet er nogenlunde stabil, det er jo netop, at temperaturen bliver reguleret af CO2-optag i havene, af verdens skove. Grunden til, at der er ilt i luften, er også verdens planter osv. Så man er nødt til at betragte det som dele af et økosystem. Vi er simpelthen nødt til i højere grad, end vi plejer, at se på verden som et samlet økosystem. Og ikke kigge på landegrænser, og ikke kigge på grænser mellem planter og liv og det hele hænger sammen. Vi er nødt til at samarbejde bedre for at få løst problemerne, også på tværs af landegrænser. Men skal vi lige zoome lidt ud, og måske bare lige hurtigt definere, hvorfor du kan udtale om det her emne for... Ja. For klassen. Hvis du forklarer for klassen, hvem du er. Ja. Jeg er jo en ældre mand, så jeg har en del års erfaring. Ikke? Og jeg har arbejdet, siden jeg blev uddannet som biolog og geograf, så har jeg arbejdet med natur og biodiversitet. Okay. 20 år i Miljøministeriet under forskellige ministre, lavet taler og naturpolitiske udspil, lige meget hjælp det. Og så har jeg forhandlet på vegne af FN og EU, eller sluttet på vegne af Danmark og EU i FN-COP-møder om biodiversitet. Wow, okay. Blandt andet. Så relativt tung CV. Kan man godt sige det uden at træde over til det? Det vil jeg godt stå indenfor. Og altid i biodiversitetens tegn, eller hvad? Eller har det været klima? Har det været sådan en det har været biodiversitetens tegn. Jeg har også været 10 år i udlandet, sidst i Beijing, som direktør for et EU-program for samarbejde mellem EU og Kina om biodiversitet. Så det har altid været i naturens og biodiversitetens tegn. Og batter sådan noget? At man snakker om det på en uge, et eller andet i Kina. Altså, og det nu synes jeg, godt, det er dit eget job, så det er du er selvfølgelig lidt biased her. Ja, så det er både batter og ikke batter. I Kina arbejder vi meget med, at det nye miljøministerium i Kina, med EU-hjælp og med mit projekt der, som jeg er direktør for, det handlede om, at de kinesiske myndigheder skulle begynde at integrere naturhensyn og biodiversitet i udviklingsprojekter. Når de laver en ny by på en uge,
Klar. Eller de laver nye veje på ingen tid, jo. At de ikke lige fjerner 500 arter samtidig. Så skal de lige, hvor hydrologien er allerømmest, eller hvor pandaerne lever allertættest, og så videre. Ikke? Og det var nyt. Okay, men og det betød, det virkede jo på et eller andet omfang. Må jeg bare sige? Ja. Eller spørge i virkeligheden. Ja, ja. Hvad er biodiversitet? Jeg skulle spørge for en ven, som ikke lige har fulgt med i nyhederne. Ja, det enkle er jo, at det er diverst, ved du hvad er. Der er mange vinkler, der er mange ting, ikke? Og bio, det er liv, ikke? Så det er biologisk mangfoldighed. Det er, at der er mange forskellige arter, der er mange forskellige naturtyper, samspillet mellem dem. Så det er simpelthen det levende, variationen i det levende på kloden. Og det er også planter, svampe, dyr, det er alting. Helt plankton til den helt store alt største. Alt levende, inklusiv alt deres genetiske materiale. Okay. Og så skulle mit næste spørgsmål helt naturligt være, hvorfor er det så vigtigt? Ja, det er det jo, fordi vi kunne ikke, havde den biodiversitet ikke været der, havde vi i hvert fald heller ikke været der. Vi er en del af den. Vi er afhængige af den. Den ild, du indånder, har planterne lavet til dig. Det, vi spiser og lever af, det er mad, det er jo organiske ting, det er planter, det er dyr. Altså, biodiversiteten og mennesket er jo fuldstændig knyttet sammen. Det er vores livsgrundlag, jo. Men den forbindelse, tror jeg, de fleste af os har mistet. Det er jo problemet, at vi begynder ligesom at ikke rigtig se det i øjnene og tro, at den udvikling, vi har, ikke påvirker de der grænser for, hvad biodiversiteten kan tåle. Den mest overskridende planetære grænse, som alle har hørt om efterhånden, 9 planetære grænser, der overskrides. Den mest overskridende, det er faldet af natur. Det er faldet i biodiversitet. Vi kender jo alle sammen Overshoot Day med klimaet, ja. Som Liberal Alliance påstod ikke eksisterede her for nylig. Okay, endnu en vidunderlig sten, eller hvad hedder det, søm forhåbentlig i deres ligkiste. 7-9-13, ikke? Jo. Men nu har du arbejdet med politik i mange år, og at du ikke har givet op på både livet og politik, er mig en gåde, men det vender vi tilbage til. Jo. Men Overshoot Day for mig handler jo om... Det er den 16. marts for Danmark, ikke? Og det var, hvornår vi har brugt ressourcerne op. Ja. Og det er vel klimaet, det attribueres til. Altså, det er faktisk også... Det er lidt bredere. Det er det økologiske fodaftryk, så det er også... Det er egentlig også naturpåvirkning, der er indregnet i det system. Okay. Men folk har mest fokus på klimaet. Og hvor, altså har det en bedre PR-chef, tror du, klimaet? Klimaet er nemmere at forstå, fordi du kan virkelig mærke, at nu kom der hedebølge, nu kom der oversvømmelser, nu kom årets rekord i det ene og det andet. Det får du at vide med fjernsynsudsigten hver eneste aften. Mens at det at 32.000 forskellige dyregruppers bestande, hvor mange var de, den er reduceret til en tredjedel siden 70 til nu, det er jo ikke... Det er jo ikke sådan en nyhed. Det er noget, der sker gradvist. Problemet, alt er gradvist af problemet. Det er jo ikke så føles, når du bor her og kigger omkring. Ikke? Altså, hvad mærker folk her, hvad der sker med naturen? Ikke? Men klimaet, det sidder vi to og snakker om. Altså, så det er, det, men det er lige så vigtigt. Og det hænger fuldstændig tæt sammen. Fordi jeg tror, at det som... Og jeg skal jo være djævelens advokat. Ja. Det ved du her, ikke? Jo. Men det er jo bare meget med... Altså, verden brænder, what do I care, om en eller anden frøart i vejen, er der halvt så mange af. Intellektuelt forstår jeg selvfølgelig godt, det hele hænger sammen, hvorfor er det vigtigt for mig? Ja. Sådan helt lavpraktisk. Ja. Kan du prøve at tage os igennem rejsen af, hvad gør den, som gør et eller andet som idiot som mig kan forstå? Jeg kan både ligesom forklare, hvorfor det er vigtigt, men også hvorfor, at man egentlig godt kunne bare læne sig lidt tilbage ved at flamatisk og sige, at der er meget biodiversitet, der forsvinder. Vi får bare så meget mere kunstigt liv, hvor vi skal passe meget mere på os selv, hvor naturen omkring os bliver meget mere skrøbelig, hvor vi lever mere i en osteklokke, fordi livet omkring os er ligesom væk. Vi bliver en isoleret art. Det kan man sige, okay, det kunne vi nok overleve, ellers det, så vi skulle til en anden planet. Ikke? Ja, kan vi ikke bare... Men er det det liv, vi vil have? Ja. Det er det ene. Så det kan man sige, det er sådan lidt mere... Du ved, har du lidt følsomhed for den kode, du lever på? Men den anden grund er jo, at når biodiversiteten forsvinder, forsvinder dine muligheder jo også for at have et stabilt lokalt klima. Hvis du ikke har nogen træer til at tage erosionen i de fattige lande i Afrika og dit og dat, du har ikke en regulering af klimaet lokalt. Du får ørkenspredning, og du forringer dine livsvilkår rigtig meget steder. Det rammer især de fattige. Ja, selvfølgelig. Men også Novozymes og Novo Nordisk og sådan noget, leder jo også efter interessante genetiske ressourcer, når de laver nye produkter, og tager til netop de lande, som har mest tilbage, altså måske fattige lande uden ret meget udvikling, som Bhutan,
Der er mange internationale firmaer, der prøver at lede efter sjældne svampe der, som er forsvundet andre steder. For at lave ny medicin, for at lave nye enzymer, for at lave ny kræft-hjertemedicin for eksempel. Det, langt det meste af den slags medicin mod kræft og hjertesygdomme er jo hentet fra genetiske ressourcer ude i verden. Altså er ikke noget, nogen der har fundet på i et laboratorium? Det var det, jeg fandt ud af. Der er noget ja. På Påskeøen, findes det der rapamycin, eller rapamune, eller hvad det hedder, okay. som er en immunosuppressant, som er kun der, det ligesom findes. Ja, ja. Fordi det er det eneste sted, hvor vi sikkert ikke har smadret det, eller andet. Altså, det er jo bare interessant, at selvfølgelig kommer det ud af et eller andet, og det tænker vi ikke på. Ja, det er jo en kæmpe ledetråd, du ved. Altså, hvad skal buskmændene i Kalahari-ørkenen, jo som i perioder sultede og fik mavesmerter, de spiste en bestemt plante, som fjernede smerterne. Og fjernet sultfornemmelsen. Ikke? Det er jo helt oplagt. Tyske medicinalfirmaer har tænkt, den skal vi have fat i. Det er jo godt slankemiddel, hvis man mister sultfornemmelsen. Klart. Novo Nordisk nye overvægtspiller. Altså, det er jo en kopi af et tarmenzym, som vi laver meget af, hvis vi spiser plantebaseret kost. Men vi spiser jo meget mindre plantebaseret kost i dag. Så du ved, naturen har jo de der ting, Gud, det har jeg slet ikke tænkt på. Nej, det er der ikke så mange, der har tænkt det på. Det ligner 95% kemisk det samme, som tarmene laver. Men, det men du har lavet, du har ligesom, du lader dig inspirere af de der ting, du forstår, hvad der sker i en organisme, i en plante, hos nogle oprindelige folk. Det er jo en enorm ledetråd, i stedet for at lede efter et eller andet fuldstændig tilfældigt og lave syntetisk DNA i laboratoriet uden mål og med. Klart. Så det, naturen hjælper dig der til at finde de ting, du leder efter, og de har det i naturen. Så det du egentlig også gør, hvis du gør godt i forhold til formiddelen, det er, at du vender det til noget positivt nu. I stedet for ligesom at sige skræmmekampagne, der sker det, og bål og brænder, hele brænder sammen, så siger du egentlig, at rigtig mange af de ting, som hjælper os i dag, og som gør enormt mange mennesker lykkelige og glade og raske, stammer fra biodiversitet og fra naturen. Og det sekund, vi udrydder det, så fjerner vi nogle muligheder. Mulighederne for os i fremtiden at videreudvikle os. Det gør vi. Er det korrekt forstået? Det er korrekt forstået. Godt. Men hvad, altså, helt grundlæggende, hvad er problemet? Hvad er det overordnede problem? Udover med, at vi selvfølgelig fjerner nogle arter, og der sker nogle ting, men er det fordi, vi ikke forstår det, eller er det fordi, vi ikke anerkender det? Hvad ser du som det største problem? Hvorfor vi ikke gør noget ved det? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, det er jo fordi, vi ligesom har, hvad skal man sige, fjerner os lidt fra at forstå, hvordan tingene hænger sammen. Når folk i Danmark bliver meget hissige over, at der går en hest over ved Mols Laboratoriet og ude i naturen og saber sig lidt om vinteren, og så er der nogen, der synes, det er dyreplageri, vi kan ikke have naturen frit levende på den måde, så går de jo bagefter ned og køber en frikadelle og tænker ikke på, hvordan har den gris haft det. Altså, folk går ind i et supermarked og køber noget. De tænker jo ikke på, at det er natur, de køber. Vi er meget removed, kan man sige. Vi er removed fra det. Fra virkeligheden. Og især nu er jeg så, vil jeg lige sige, pusser lige kloren, været vegetar i 10 år. Ja. Men skal du gøre det endnu bedre, bliver du rent plantet. Og det ved jeg, og for mig er det nu det er jo totalt nørdring. Det er simpelthen det er proteinoptaget, som er problemet for mig. Det er simpelthen, jeg kan simpelthen ikke. Nej, det kan jo ikke være rigtigt. Fordi, rigtigt. Du ved jo godt, at du hører. Du har ret. Du har ret. Ja. Det ved du det godt. Er bare du er jo oplysningsmænd. Jeg er rigeligt op med problemet, men jeg synes, det er for besværligt. Det forstår jeg godt. Altså, vi kan jo heller jeg prøver ikke have tankepoliti. Nej, jeg prøver at jeg har været veganer i 8,5 år nu. Er det rigtigt? Ja, men der er ikke mange på min alder af mænd, der har det. Du er den første mand over 50, og nu tager jeg en vildt sving her. Jeg er desværre et dumt lille mindretal. Men nu er det ikke så meget det handler om. Nej, men det gør det alligevel. Men man skal prøve at leve efter det, man selv har forstået. Selvfølgelig. Det burde du også, selvfølgelig. Og det gør vi alle mulige, og det gør vi alle sammen på den måde, vi nu kan bedst muligt. Og jeg ved jo, det hører ikke en løftet pegefinger, fordi det sidste, jeg vil gøre i det her program, og det sidste, jeg ved, du vil gøre, det er at individualisere ansvaret. Fordi det er jo ikke dit og mit ansvar, det her det sker. Ja, der må jeg sige, det er både over. Det er både politikernes, der skal styre virksomhederne, og os andre med, du ved, gør det billigt og nemt at gøre det rigtige, gør det dyrt og besværligt at gøre det forkert. Ikke? Okay. Det, nu snakker vi om CO2-afgift på landbruget og andre ting. Det vil jo gavne både klima, natur og sundhed. Du kan ikke starte på landbruget. Vi kan ikke starte den samtale, fordi så tror jeg simpelthen ikke, så kører jeg i grøften. Jeg kan ikke mere nu. Nej, okay. Er vi ikke enige? Landbruget det er afsindigt vigtigt at omlægge landbruget, hvis vi skal klimaet, hvis vi skal naturen, hvis vi skal vandmiljøet, ikke? Det er helt afgørende, især i Danmark. Det der vandmiljø der, jeg kan næsten ikke åbne min Instagram længere. Fordi jeg begynder at følge for mange konti, du ved, sådan den dyriske time og kloden, rydfladen for alle de der, jeg kender dem. Men er det ikke godt, det kommer frem? Det er frem. Så godt! Altså, det giver en vis grad til optimisme. Jeg bliver så rast. Ja, ja.
Det jeg kan forstår næsten ikke være mig selv. Nej, men jeg synes, det er et positivt tegn, at det kommer frem. Flere og flere går op i det, forstår det, melder sig ind i det. Men må jeg bare spørge, bliver du ikke nogen gange, har du ikke lyst til, at du er en voksen mand? Ikke? Mm-hmm. Du har råbt, nej, det har du ikke. Du har sagt det her højt i dekader. Jo. Og fucking, altså jo, bare til man undrer sig over, hvor langsomt fakta og virkelige forhold har du nogle gange lyst til at bare være fuck det hele? Jo. Men kun, okay. kun i korte øjeblikke af gangen. Okay. Altså, vi bliver jo ved alligevel alle sammen med at tro på det og gøre det bedste. Altså, og nu danske virksomheder for eksempel. Jeg synes også, det er enormt positivt. Nu kommer der EU-regler om... Ja, lad os tale noget positivt. Ja, godt. Lad os gøre det. Lad os tale noget. Det er rigtigt. Der er nogle super ting på vej fra EU med nye direktiver. Okay. Som siger, lad os starte dem, for så bliver det bedre. Der er for eksempel direktiver, der siger, at EU-landene skal have 30% beskyttet natur, hvoraf en tredjedel skal være strengt beskyttet. Okay. I Danmark har vi 1,7% strengt, ikke engang strengt, men bare beskyttet. Ikke? Så der er en vej op til de 30. Ikke? Det er jo Biodiversitetsrådet, der har analyseret det og fortalt regeringen og Folketinget. Der er enormt langt. Men det, at det kommer frem, og det er et EU-direktiv, der kræver det inden 30. Ja, det er jo, der, og der, det er 30, er faktisk der, lige med. Vi begynder at få travlt. Altså, det vi begynder at få travlt med at udlægge noget natur og udtage noget landbrugsjord. Okay. Og så er der et nyt EU-direktiv på vej, som ikke kun kræver, at virksomhederne laver økonomisk regnskab og klimaregnskab, men også naturregnskab. Og det gælder for alle de store virksomheder allerede her fra 1. januar. Og så drøber det ligesom ned af i større SMB'erne. Og det drøber ned i leverandørkæden, og bliver gradvist indfaset. Og det er utrolig positivt, fordi så på ledelsesgangene begynder man ikke kun at snakke CO2-regnskab, men også naturregnskab. Ja, godt. Og det er jo både virksomhedens afhængighed af naturen og påvirkning af naturen. Det er også det er for nemt at slippe udenom det CO2, for du kan altid lige, og så er der en eller anden der, og så kan man tage lidt her, og så metan er ikke så slemt, og så er det afskrivninger over 100 år, men der, og så er der alt muligt. Men der begynder at komme bedre system også på godt, klimaregnskaberne. Godt. Og så kan man sige, at naturregnskabet og klimaregnskabet med de her nye regler, det er også påvirkning i udlandet. Vores nationalregnskab, det er jo ikke scope 3. Hvad gør det? Når du importerer noget fra Kina... Scope 3, hvad ja, det er, det? Det, der, det er den forurening, en vare har uden for dit land. Hvis vi importerer en kinesisk vare, der har en kæmpe forurening i Kina, så tæller det jo ikke, når vi konsumerer den i Danmark. Men det er jo også for langt ude, det er jo en systemfejl af de store. Men det system, vi har. Okay. Men der er det nu sådan, at med de nye regler der for virksomhederne, der skal de kigge på det, de importerer af underleverandører og sådan noget. Hvad er klimaregnskabet for det? Ind i det samlede. Så der får du et realistisk og godt regnskab, som egentlig er langt foran de staterne laver i dag. Og det gode er jo, at det tvinger alle underleverandører til at udarbejde det her. Start der stilles krav om det, så vælger man det, selvfølgelig dem, som leverer det. Ja. For det skal du. Det er så godt. Okay, så du ved, når du siger, at det ikke er ved at løbe skrigende væk. Altså, har du spurgt dem for et halvt år siden, for eksempel i Danmark, lavbundsjordene, der sker ikke rigtig noget. Urørt skov, det er 0,6, eller det er 1,7% af det danske areal. Det er i orden, jo. Det er jo simpelthen ikke i orden. Naturnationalparkerne, 0,6% af Danmarks areal. Vi skal op på 30, ikke? Men nu synes jeg, man snakker om... Og på 6 måneder? Klima... år. År, okay. Men altså, Klimarådet kom jo nu med et rigtig god udmelding til regeringen og Folketing i starten af ugen her, hvor de siger, at vi skal samtænke klima, vandmiljø og natur, fordi vi er nødt til at reducere arealet af landbrug i Danmark, hvis vi skal af med kvælstof og klima osv. Det foreslår de, en tredjedel foreslår, de skal udtages. Og så skal man jo bare ikke udtage det tilfældigt. Man skal udtage det der, hvor en genoptagetablering af natur og vandmiljø får den bedste effekt. Du skal jo gøre det omkring de fjorde, hvor de nu er døde. Selvfølgelig. Altså, det er jo enormt positivt, at endelig nogen, der sørger at sige, lad os nu tænke lidt sammenhængende mellem klima og biodiversitet. Men hvis nu til falderæbet, om og sommer det går stærkt, skal prøve at sådan kode lidt ned. Vil du sige, at det er både, nu har vi talt om, hvad både regeringer og de store virksomheder gør, og der er en masse positive ting på vej der. Det er det. Du siger, at det også er individet ansvar, og det synes jeg selvfølgelig også det synes i situationstegn fint. Du tager jo selv et ansvar i et eller andet omfang med at spise vegetarisk. Det er klart. Jeg har taget et ved at spise vegansk. Ikke? Ja, jeg kører også elbil, for eksempel. Altså, har jordvarme. Altså, jeg synes... Hvad kan man gøre? Viden forpligter. Okay, så. Og jeg er ikke bange for, du ved, også sige til nogle af mine venner, hvis de sidder og småser i en flæskesteg, har du tænkt over, hvad du laver? Altså, lidt udskamning, men det er ikke så nemt, og det er ikke så rart. Men det er også fejt, hvis du ikke siger, hvad du tænker. Det er rigtigt. Til dine venner begynd. Det er faktisk rigtigt. Men jeg er enig i, at det er jo det allervigtigste er jo, at regeringen hjælper os med at opfylde os fornuftigt. Ikke? Prøv selvfølgelig. Men og der er også selvfølgelig det samspil individet og så for fællesskabet og den store. Det forstår jeg 100%. Det er slet ikke det. Men hvis du skulle sige, ud fra ikke så meget klima, men i hvert fald biodiversitet, hvis det ligesom er vores fokale punkt, hvad
er så måske de 2-3 vigtigste ting, man kan gøre som dansker? Hvis du selv som enkeltperson? Som enkeltperson. Det allervigtigste, du kan gøre, alt det der, vi godt ved. Og det, du gør du må for, gerne sige ting, vi ved i forvejen, for folk gør dem jo ikke. Nej, for det, altså, det er jo klart, det du gør for klimaet, gør det jo også for naturen. For klimaet ødelægger jo også naturen. Det er klart. Ørkenspredning, tørke, ødelægger naturen, ikke? Især i de fattige lande. Ja. Så du ved, det du gør for klimaet, det gør du for naturen. Det du gør for naturen, gør du også for klimaet. Fordi hvis du sørger for, at skovene ikke fældes, hvis du sørger for, at arealet ikke bliver brugt til kæmpe landbrug, så gør du også noget for naturen. Men hvad er det? Det du bedst kan gøre, det er at spise plantebaseret. Det er nummer et. Det viser videnskabelige undersøgelser. Det er endnu vigtigere, end at du ikke tager så mange flyveture til London og Mallorca. Det mener du ikke? Det er vigtigere, end hvad tøj du bruger. Stop på håndbremsen. Det er det vigtigste. Det tager 20% af dit... I Danmark har vi jo... Vi har et forbrug på CO2 på 13 tons per person. Ikke? De to af dem skærer du ned, hvis du spiser plantebaseret. Det er vigtigere end alle de andre enkelte ting, men selvfølgelig det hele tæller. Jo. Men hvis du spørger, hvad kan man gøre, så vil det være... Altså priority number one. Priority numero uno. Hvis du personligt vil engagere dig. Og det er det, jeg gerne vil nu her til sidst. Ja. Nu har vi jo talt om det. Det er det allervigtigste. Og så er det fint, du er veganer. Det er bare meget bedre. Sludder, det er fint, du er vegetar. Men det er meget bedre. Men det er jo stadigvæk æg og mælk og det, ost. Og ja, ikke så meget det, ost. Nej. Men det er også svært at lave det hele op. Men vil du virkelig noget der, så spiser plantebaseret, du orker. Så plantebaseret orker, det er nummer et. Hvis man skal tage den, er der en, der ligger lige røven af den, du tænker, så ryger du ind så bliver det sgu lidt mindre ting. Det er dit elforbrug. Det er jo stadigvæk ikke grønt, alt din el. Nej, det forstår jeg. Det er din transport til dagligt til arbejde. Det er ikke flyrejserne så meget. Jeg elsker at rejse. Ja. Og det gør alle mennesker. Ja, og det er jeg jo bare har selv rejst uhyggeligt meget. Og det er jo jamen, same. Og jeg vil bare sige, det er jo så vidunderligt at komme ud og se nye ting. Altså, jeg tror bare... Det er det. Men der må vi jo så kæmpe for, at der kommer noget grønt brændstof til flyene. Nogle ordentlige tariffer på det. Ikke? Jo, ja, det har alt for det må gerne blive dyrt. Det tror jeg, de fleste kan tåle meget højere især sådan arbejdsrejser, hvor man bare sidder på et mødelokale. Ja, det må ikke være i orden, at det er billigere at tage en weekend til London, end det er til Jylland. Vel? Men det er det jo. Sådan må det jo ikke være. Altså, jeg skal til Aalborg skal til Frederikshavn holde foredrag i overmorgen, og det er billigere for mig at flyve med SAS, leje en benzinbil, køre til Frederikshavn og tilbage igen. Fordi, og hvis du gør det der, så er det ikke bare fordi, vi snakker klima. Fordi selvfølgelig er det for... Men klimaet, som ændres, ødelægger jo også havene nu. Altså havene kan jo ikke optage den der CO2. Korallerne forsvinder. Halvdelen af koralrevene forsvandt siden 80 til nu. Og de forsvinder nok helt. Kan vi lige slutte på en positiv note? Så når du gør noget for klimaet, så gør du også for naturen. Har du en eller anden positiv nyhed til allersidst, vi lige kan lukke af på? Ja, det er, at man i den politiske debat, blandt andet i Danmark og i EU, begynder at tænke nu natur, klima og vandmiljø sammen. Okay, og det er nyt. For du må ikke løse den ene, fordi så kan du nogle gange gøre det og ødelægge den anden. Det er så vigtigt. Sammenhængende planlægning og tænkning og forståelse, både på politikere og almindelige borgere, det er vejen frem. Okay, og det føler du, der er... På det sidste, synes jeg, der er lidt grund til optimisme, ikke? Ja, du er et imponerende menneske, at du kan holde fanen, altså fordi... Jamen, det gør man jo. Det gør mennesker jo, indtil det går helt galt. Det gør de også i Gaza i øjeblikket og i Israel. Du har ret, imensynlig. Det gør vi jo heldigvis. Vi er jo lallende optimister selv, når det går lidt. Vi er jo lallende optimister, det er vi. Ja, gudskelov. Det nytter ikke noget i orden. Hvis ikke vi var det, så var vi alle sammen døde. Der var vi jo. Er vi ikke enige? Jo. Vi er jo ikke rovdyr, der hader hinanden. Vi vil der jo er mange filosofer, der undrer sig over, at vi ikke starter med at begå selvmord. Men det gør vi ikke, og gudskelov for det. Der er håb. Det slutter vi på. Det her, det var en udsøgt fornøjelse. Kort og kontant. Nu får du lige alle dine ting, du bliver sat af her. Din søn bor her. Det ved jeg. Gør du det? Ja, jeg vidste, at du har sagt det til mig. Jamen, jeg sagde sgu da ikke nummer 22. Nej, men okay. Eller 20, det var så stor er den heller ikke. Den gade her. Nu skal vi se. Den må skal du se her. Det er en lille til dig. Har du andre ting end din lydtaske? Og så har du sådan et form for sådan sæt der. Ja. Så må du hilse mange gange. Du bliver bare sat af her. Jamen, det er så fint, ja. Jeg trykker dig ud her. Bum. Det eneste, jeg ikke fik sagt, det skulle jeg nok heller ikke, det var jo, at jeg vil jo gerne ud og fortælle virksomheder om de her nye EU-regler, ikke? Det vil vi meget gerne høre. Ja, det vil jeg egentlig gerne jo. Så det du kan, man kan sige, du kan ligesom booke som man siger. Ja, jeg har sådan et overblik over, hvad skal man sige, biodiversitetspolitikker globalt i EU og i Danmark. Og hvordan det hænger sammen med planetære grænser og andre ting, som virksomhederne jo begynder nu at rapportere i forhold til EU biodiversitetsstrategi 2030 og sådan noget. Så jeg kan give et overblik og kickstarte virksomheders engagement på det område. Og det vil også være forretningsmæssigt fordel. De kommer jo de her regler, det giver en kæmpe
fordel at være lidt proaktiv og være enig i det. Første gang i vores liv, der ved vi jo præcis, hvad der kommer til at ske. Altså, det, du ved jo, hvad der kommer til at ske om 5 år. Man kan simpelthen fortælle reglerne længere, der de er ved at blive udviklet i detaljer nu med standarderne for, hvordan du gør det. Så du lige skal forberede dig. Så et overblik over det og komme i gang, det timingen er god nu, ikke? Det her med videregivet. Okay. Tak for dagen. Lige måde. Ups. Jeg spørger at køre ned. Det sjove er, at alle de chokerende ting, han sagde, om hvor grælt det hele står til her i verden. Så det, der var mest overraskende, det er, at han siger, at han har spist plantebaseret i snart 10 år. En mand på næsten 60. Jeg tror seriøst, jeg kender ikke en eneste hvid cis-heteromand over 55. Det har jeg aldrig nogensinde mødt. Og han sagde også, at verden er pludselig ved at bryde sammen og bukke under og alt muligt andet. Men det var det mest chokerende. Det siger lidt om, hvor sindssygt det er. Men et lille tip, og det siger han jo selv. Det vigtigste, du gør for biodiversiteten, udover at stemme på den rigtige side, det er at skifte din kost til plantebaseret. Og jeg spiser kun vegetarisk lige nu, og det er ikke helt optimalt. Så hvis jeg gerne vil blive med at flyve og rejse og se og bibeholde den del af mit liv, så bliver jeg nødt til at skifte til 100% plantebaseret. Så det gør jeg. Hørte det her først. Jeg gør det. Du lyttede til Shotgun. Viden er noget, vi deler. Præsenteret af BMW i samarbejde med UNX.